Jeg vil gerne være min hvid iPad, 32 GB. Ja. Værsgo, den koster så 3495. Ønsker du forsikring om 9 til 999? Nej, tak. Okay. Her har du så din bon og dit garantibevis. Husk igen. Du har vist ikke haft forhøjelsen her i erhvervsret. Det der, det er en reklamationsret på 2 år. En garanti stiller en bedre, så du må aldrig nogensinde kalde det her en garanti. Jævnfør paragraf 12 af i markedsføringsloven. Du burde skamme dig. Nu tager jeg mine penge, og så går jeg. Du kender det, de daglige indkøb og de mange kvitteringer. Har du prøvet at mangle den kvittering, som også var garantibeviset? Hos e-kvittering holder vi styr på dine kvitteringer for dig, og det er gratis at tilmelde sig på ekvittering.dk. Du får din egen side på nettet, hvor kvitteringerne samles i et nemt og hurtigt overblik. Klik dig ind på ekvittering.dk og få styr på kvitteringerne i dag. Hej Christian. Hej Dagstrup, jeg hedder Kasper og ringer fra Teleportalen. Hvad så? Nå, jeg har et super godt tilbud til dig. Jeg skal bare lige høre om mine kontaktinformationer om dig, om de rigtige. At det er Åboulevarden, du bor på, ikke også? Jo, super. Altså, jeg har jo det her tilbud på sådan en iPhone 5 her. Den koster 3.500. Hvad siger du til det? Ja, og hvordan det sker? Jamen altså, vi sender dig bare en faktura, og så lige så snart du betaler, så sender vi det med det samme. Ja, Bortum den er på os. Ja, hvor fanden er den så? Ja, det er super. Godt du. Ja, vi ses. God dag til dig også, ikke? Tak for det. Hej. Hej Rasmus. Mit navn er Kasper. Ja, goddag. Jeg ringer fra Avisen.dk, og jeg skal høre, om du er interesseret i at tegne et abonnement hos os. Ja, altså du får en avis her hver weekend, og så får du nyheder omkring ind- og udland. Ja, okay. Altså, du får den første måned gratis, og så derefter så koster det 100 kroner om måneden. Ja, du får også et login, så du kan hoppe ind på vores hjemmeside og melde dig ud igen, hvis du nu ikke er tilfreds med vores avis. Og desuden så får du også 14 dages fortrydelsesret i den første prøvemåned. Ja, altså, betalingerne de løber over PBS, så det skal du simpelthen ikke tænke på. Det er klart banken for dig. Ja, det kan jeg forstå. Det er altid noget. Det er super dejligt sådan noget. Ja. Nå, det lyder super godt. Jeg skriver dig ind med det samme, og så må du have en rigtig god dag, og så får du den første avis her i weekenden. Ja, det er godt, Rasmus. Vi ses, tak for det. Det er godt. Hej.